Hej, Mette Hvid Laursen her. Jeg har en hverdag, hvor jeg er så heldig at møde nogle af de smarteste, skarpeste, klogeste, mest veluddannede kvinder, faktisk, vi har i verden. Jeg arbejder rigtig meget med forskere, og noget, der har slået mig, og som har undret mig, og som jeg møder hos alle slags kvinder, det er det der, det lave selvværd, er jeg god nok, kan jeg nu finde ud af det, og de har bare valgt mig for at være høflig. Karikeret. Du vil blive overrasket over, hvis du vidste, hvor meget tvivl der er om selvværd, hvor meget tvivl der er om egne evner og kompetencer i alle de lag af kvinder, jeg har mødt. Og jeg har mødt mange forskellige lag. Det har undret mig. Derfor har jeg taget initiativet til Kvinder Styrker Kvinder, hvor vi netop hjælper hinanden med at tro på os selv, og også finde ud af, hvordan vi så skal agere, og hvordan vi skal handle, for eksempel i forhandlingssituationer. Det håber jeg, du vil være med på, eller i hvert fald interesseret i. Gå ind på mettehl.dk, tryk på det grønne banner øverst på siden, skriv op, at du er interesseret, så får du en mødeindkaldelse, og så har vi et fælles møde, hvor vi taler om, hvordan vi kunne gøre det. Jeg glæder mig til at se dig. Håber, du vil være med. Hej.